Der. Ja, det er på grund af mig. Og så når det kommer ud, så skulle jeg ved med at lytte. Det var i første halvleg, der lige var så langt. Han har gået fuldstændig styr. Det var bare en gang, hvor hun havde godt nok. Men hun havde så. Ja, der var en midt i mål. Der var jo også, som jeg lige så kom op og... Ja, der er godt forstå. Nogle gange, man godt som at sige, man kan godt få lidt selv derinde. Du lige får et skidt en gang imellem. Og lidt mere. Det var forkert. De spillede godt. Du skulle vinde i dag. I hvert fald andet dig. Det er gode. Det er helt godt. Det er skulle de vinde. Så fandt de også ud af den ene, som blev ud af Jons Hus i Torben. Ja, det var så. Så sejler jo ikke, hvad jeg har. Det er også fordi, jeg var efter en til nogle gange, så kan man stå og lave sin kinde og fortælle.